Yes, klokken er ved 10. Jeg har lige spist den bolle som morgenmad. Du kunne også bare komme afsted nu til Netto og få solgt de der flasker. Der er ikke så varmt endnu. Så min morgenmad skal lyse lige om lidt. Kan lige få det med på video også. Det er lige lys. Sådan har jeg det hele tiden. Jeg tror også noget pot, det var ikke haft så godt sidst mange dage der. Min morgenmad. English Vlog. Så video nummer 3. Vil cykle til Netto. Sælge tomme flasker og købe popcorn. Vil cykle til Netto, sælge tomme flasker, købe popcorn til Eurovision 2023. Jeg tror ikke man kan have så lang tid. Så lad os hoppe i noget tøj, så vi får en top vand. Jeg tænkte på lige at læse om det der servolet-mærk. Klokken er 5 minutter i 10. Jeg vil læse om det der servolet, fordi der er en bil, der hedder Servolet Grand Caravan, sådan en kæmpe stor SUV. Det hedder så en MPV i udlandet, tror jeg. Den skulle faktisk have 8 sæder. Nej, den har 7 sæder, så har vi sådan en ekstra sæde foran, man kan holde ud, hvis så skal det være den der Grand Caravan. Nu den her fyldt igen. Ikke rigtig fyldt, men lad os bare få den væk. Jeg har en masse af poser her, den sidder klemme i døren her. Så lige vaske min hænder, fordi jeg har spist syltetøj. Jeg er ikke vågen endnu. Jeg havde 5 affaldsposer i går i min entré. Den fik jeg tømt. Og jeg har ikke haft det så godt mange dage, fordi jeg tror jeg har sådan noget pollenallergi. Jeg er lige ude at vaske mine hænder, fordi mine fingre er lidt klistret, fordi jeg skal sygge på. Så jeg tænker lige at komme til Netto og sælge de der flasker. Fordi så behøver jeg ikke at bruge penge på min kasse lige før en gang i slutningen af næste uge. For det mangler sådan set kun tomat. Det har Lidl, Centur Lidl midt på uge. Køb en spand tomat. Sådan 19 kroner, en agurk og 2 kroner og så. Køb for 50-60 kroner, gør det midt på ugen og sådan. Så vi spiser, hvad jeg har af tomater og gurker først. Og så lige vente til dagen efter. Lige stræk tiden ud, så brug så lidt penge som muligt sådan på min kasker lidt. Jeg har set overholdt min diæt i går. Jeg har spist en bolle og 2 skiver rød, og så spiser det der lidt popcorn. Det vil jeg gøre i aften også. Jeg skal lave en portion popcorn. Jeg kan ikke komme til at... Jeg måske vaske den af her, for jeg kan ikke komme til at hælde vand på. Sådan skal jeg vaske den af, så skruen i aften. Jeg kan ikke komme til at fylde vand i, når den er på min vaske. Så lad os bare lave... kvart i 9 og så. Så kan du da lige at lave sådan en popcorn. Så går jeg i sengen. Så laver bare kun en portion popcorn.
Lad os bare komme afsted nu, for det er ikke så varmt. Og vi sætter bare til hvile, når jeg kan lette. Sætter flasker og lette. Og køber de der pop-post, de der sådan pop-selvmejs, og så to ananas-fotovand, så jeg tror, at de der flaskepenge er nok, lige nok. Så har jeg kroner i min, jeg har 40 kroner med punkt. Så sådan lidt en, så er lige det på onsdag eller torsdag, lidt før. Og der sparer tomater, 19 kroner og skurke. Næsten for at undvære også at bruge penge. Men så skal jeg, jamen så skal der være med at købe det der ananas sodavand. Så skal jeg så bare købe popcorn, kan også bare gøre det. Så kan også bare det popcorn, jeg skal have også. Så er der penge, så er der penge, så jeg kan købe tomater og en agurk. Så er der en gud, kan også bare gøre det. Og streg de der små penge, jeg har mit på. Vi kan få det også at se nærmest penge tilbage. Gør heller ikke noget, jeg ikke lige har tomater og agurk. Da jeg kan også godt vente til min YouTube-penge kommer. Så du også købt det der tomatergurk på fredag, så du ikke noget pølse at have hver eneste dag. Når på min diæt, men jeg skulle gerne have brugt det som snack. Så lad os gøre det, bare købe popcorn. Og ikke andet. Jeg kan lige sige, at det er lige det torsdag og fredag, selv flasker, og så købe en tomatergurk måske. Jeg kan også købe cola. Jeg har sodavand. Jeg må drikke noget mere vand. Jeg må drikke noget mere vand og spare på det der sodavand. Jeg skal ikke starte på morgenen med at drikke cola. Så på fredag er der en uge til min YouTube-penge kommer. Så kan jeg også undvære agurk og tomat, men det bruger jeg til min diæt, så det er nærmest vigtigt, at jeg får det i cola lige nu. Jeg bruger en håndfuld tomat som snack, når jeg føler mig sulten, men jeg kan også bare lade være, så skal lige have en bolle med op. Skal have en bolle til min til morgen, det er så til i morgen. Men lad os bare tage den, tage den op nu. Godt, altså får det pludselig, jeg får det dårligt og sådan noget, så bliver jeg nødt til at spise en. Så. Jeg skal lige ud og vaske kinder og sådan noget, fordi jeg har rørt med alt muligt nu. Og så hjem og uploade det her video, og så begynde at læse. Ligesom Chevrolet eller andet. Men jeg har ikke tænkt mig, at det næste mange uger og måneder ligger og læser om bilmærker og biler og sådan noget. Det er et kæmpe, kæmpe område jo. Jeg skal til at læse om alle de der bilmærker og bilmodeller og sådan noget. Så lad os hoppe i noget tøj. Så lad os gøre det så. Lad være med at købe andet popcorn. Jeg har skiftet min bukser her. Skal jeg lade mere på her? Så
Så lad os gøre det. Lad os prøve at strække min småpenge. Du kan sikkert købe soda. Du kan også godt drikke vand, jo. Du kan sikkert købe noget sodavand, når YouTube-penge kommer. Så du kan sikkert at tømme min kasse lidt, fordi jeg skal have cola. Så det er jo ikke super vigtigt. Så det gør ikke noget, at bruge lidt penge på den kaske, det måske også være noget vigtigt og noget fornuftigt, som skal bruge toiletpapir eller opvaskemiddel eller sådan noget, jeg bare skal bruge. Det har jeg jo nu, så vi får nogle sko på. Så har jeg så kun, så har jeg ikke kun brugt 200 kroner på den kassekredit, så gør jeg ikke så meget der. Så kommer YouTube-pengene om fredagen der, 26, så kan vi bruge lidt og spare nogle af de penge op. Så kommer lidt over 2.100, så kunne jeg gemme, så jeg har 2.000 kroner gemt. Eller gemme alle pengene der. Jeg har læst den der opsparing til min regning, er næsten forsvundet. Og der kommer jo de der 6.000. Jeg skal lige have et par minutter til at gøre mig klar til at gå ud af døren.